Okay. Det var dengang i det store rige, hvor bøgen stadig stod grøn. Hele byen blev kaldt til gilde, de kom i en lindstrøm. Alle i byen, deres partner havde bragt, kongen og dronningen tog imod. Prinsen ved deres side var i porten, den store de stod. Byens folk var i godt humør, alle til bords var sat. De sad par og lavede gøjl, prinsen følte sig forladt. Dronningen så sin modige søn, op til da hun gik. Sammen de gilde efterlod lejen hun fik. Ser du min mor, jeg er snart klar til udbyggelse og drage. Min fæsternummer jeg vil finde, jeg vil nu slottet ved trage. Farlig den store verden er, jeg beder dig til agt. Livet går ikke altid som så er der altid bare. Dermed prinsen ud på landevej 2 på sin vej han så. Godt forude i vejkanten var en kone, som kunne spå. Han konen opsøgte med et håb, om det store kunne få. Fortæl mig nu, du gamle sjæl, hvordan det mig vil gå. Det vil godt dig gå, men pas nu på, for et råd kan hindre. Så stol på ingen, for smerten din vil være svær at lindre. Prinsen videre mod byen drog med et håb i sinde. Nu vidste han sin festemø, han ville sig finde. I byen han modtaget med blikke blev, ingen ville snakke. Ud på aftenen han derfor måtte videre i sin søgen flakke. På sin vej mod næste by, han endnu en skikkelse så. En grum og mægtig trold, der stod med guldreb om sin tog. Hør du, prins, jeg siger dig, rebet du skal tage, lykken du så finde med, i syn efter en mage. Prinsen imod rebet tog, puttede det i sin lomme, inden solen sænkede sig til by nummer 2 han ville komme. I byen han så den smukkeste syn, for slottet i vinduet var, der frommede prinsessen Gyldensky, han rebet i hånden bar. Min kæreste førstemø, jeg er nu kommet. For dig til min brud at tage, jeg har en gave. Til dig her, rebet der vil behage. Han bandt nu rebet om hendes hånd og kyssede hendes pande. I det han i hendes ansigt så, troldens ord ej var sande. Guldsky hårdt mod gulvet fald, og prinsen tog ved lære. Aldrig så slem en sorg som denne, han ville kunne bære. Yes!